det, jeg sådan kommer an på? Det er mere sådan kulturagtigt. Nej, ikke sådan specielt. Jeg tror på, at der er noget. Og jeg er også medlem af Kristne, altså Folkekirken, ikke? Så, okay. Ja. Ja, altså, jeg tror på, at der er noget, der er større end os, og som vi alle sammen er. Så, altså, at vi er alle sammen aspekter af den samme ting. Troende, ja, det er. Altså, jeg vil ikke sige sådan på den måde troende, men altså, hvis jeg skulle vælge noget, så var jeg nok rimelig kristen. Altså, jeg er blevet konfirmeret og sådan noget, Ja. og jeg kan da også godt bede til Gud en gang imellem, så ja, et eller andet sted er jeg vel lidt troende. Ja. Nej, overhovedet ikke. Magt er et vidt begreb. Det kan forstås på mange måder og bruges i utallige sammenhænge. Vi har valgt at tage udgangspunkt i den magt, som religion og kultur har over os. Det er en magt, som vi måske umiddelbart ikke mærker eller tænker over. I hvert fald ikke i vores del af verden og med vores kultur. Mange af os går med følelsen af frihed, og at der ikke er nogen bestemte regler eller højere magt, som bestemmer over os, men at denne frihedsfølelse ægte. Samtidig er der folk i verden, i nogle kulturer, som er underlagt en meget stærk tro. Grundet deres religion kan de være nødt til at leve på en bestemt måde eller træffe nogle meget svære valg. For nogen er det så ekstremt, at man kan ende med at skulle vælge døden sammen med sin religion i stedet for livet. Her mener vi, at religionens og kulturens magtfaktor bliver et problem. Hvad er din holdning til, at religion nogle gange kan have så meget magt, at man faktisk for eksempel udstøder et familiemedlem? Jamen, det synes jeg er forfærdeligt. Ja. Jamen, jeg bryder mig slet ikke om nogle af de der fanatiske ting, der foregår. Og så er jeg ligeglad, om det er kristendom eller andre religioner. Altså, nu er jeg jo kristen, og det er jo ikke sådan, man gør i den kristne tro. Men nej, altså, det er jo klart, at det synes vi som kristne ikke er i orden. Men jeg tror, at det er svært at sige, fordi jeg tror, man skal stå i den situation for ligesom at kunne sige, hvorvidt det er i orden. Ja. Men ja, det er da klart, at vi synes ikke, det er i orden. Det ved jeg ikke rigtigt. Altså, jeg tror, at jeg har det mere eller mindre, at hvad folk de tror på, det må de sådan selv lægge råd med. Og hvis det er sådan, at religionen er, så er det jo sådan, det foregår. Det ved de vel også selv. Ja. Så de ved, hvad de må gå med ind til. Men, ja. Jeg synes, det er ganske forfærdeligt. Jeg synes, det er ganske forfærdeligt, at religion kan have så meget at sige, så nogen de udfører nogle ting, som kan være rigtig skræmmende for andre. Ja. Og det synes jeg ikke er fair. Men det er jo svært at komme over. Ikke? Også, det er også noget med de kår, man er fra, og ens opvækst. Hvor meget man tror på tingene, og hvor meget man helliger sig tingene. Ikke? Ja. Magt og religion bør have. Ja. Luthers den ene verden.